Ja, jeg er klar. Så kører vi. Afgang. Velkommen da. Tænker du på? Magisk øjeblikke. Det er altså once in a lifetime. Er der nogen psykologer, der mener, at man kan vælge sig til kærlighed? Kærlighed, det består af 80% vilje og 20% følelser. Alt er ikke altid, ligesom hvad folk tror, det er. Kan jeg stå på? Hvad er det, vi skal gøre? Hvad hvis vi ikke fyldte hullet? Kuku. Kuku. Der er noget, der galt, du må altså. Vi har altid fyldt hullet. Nej, jeg vil ikke. Har du slutat dricka? Jag är en stark, stark kvinna. Vänta på. Håll vid käften. Låt maten tysta mun. Jag tror du kommer till att få en riktigt god afton. Ja.